Whoa. Oh my god. Hey. Det er højt op. Han har bare. Så Tivoli kami grabika. Sikat nga no. Tourist attractions sa dito sa Denmark. Ganda sa blomster. Det er så flot. Ikke? Vi skal bare nyde det her, alle blomster her. Ej, hvor dejligt. Ito mga restaurant at Tivoli Hotel. Wow, flowers. Wow. Ganda sa ano, sa mga flowers. Nag-tour kasi kami sa klasiko. So, ang school ang nagbayad. Ma flat. Ut din hi adi ko hotel. Ganda sa garden. Mga special flowers. Oy. Ang ganda. So ito ang stage nila. Minsan may mga concert. Ito may tour sa school. Mga
mga restaurant sa baba. Ito nga hotel. Neb. Ganda, no? Henrietta, vi skal lige se den her sko blomster. Wow. Haba. Er det ikke for meget? Har du prøvet det før? Nej, den har jeg ikke prøvet. Har de stadig? Ja. Det her. Ja, det her er det flot. Man kan båt ind den. Ej, jamen, det kunne jeg ikke vide, hvor jeg er. Er det ikke flot?
Åh, det er... Åh, prøv at se herovre. Åh, det er store. Nej, en stor fisk. Åh, nå. Det er ikke højt til. Til sidst gjorde det. Er det ikke hurtigt også? Ja, det ved jeg ikke. Skal jeg filme eller tage billede? Ja, den her de film. Der er kamera her. Jeg skal bare. Jeg skal. Og hvor skal jeg trykke? Der. Jeg skal lige høre, hvor skal jeg trykke? Den her, det er play nu. De kører nu. Så. Kan du klippe i det, siger du? Jeg kan klippe. Mm. Jeg klipper. Okay. Ej, var det ikke tændt? Det er lige tændt nu. Du er god. Nå. Hej, Dormina. Hej, Henrietta. Værsgo. Åh, oh, ja, gud, den glemte. Er du bedstemor? Åh. Tårer der. Ja. Er det ikke flot? Ja. Ui. Kan vi gå op der? Ja, måske. Kan man gå op? Ved du hvad, Ludmine? Ja. Nogle gange, ikke også? Uh-huh. Det har jeg tænkt lidt over, efter vi har været på ferie lige der. Tre gange har jeg prøvet at være i Thailand. Ja. Vi tager...
en dansker, der har opfundet, mm-hmm. som har fået kæmpe succes i Japan. Se, who made. Wow, flowers, nice. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig flot. Hold da op. Ikke? Det er altså en fantastisk idé. Det er det ikke en fantastisk idé? Meget. Nu se den her. Jeg ved ikke, hvor lang tid, om de er behandlet med noget, om de så kan stå i lang tid. Ja. Åh. Vi skal da have et blækår mere, så kan det være meget bedre. Jo. Dengang hun havde blæ og flyverdragt meget. Eller om aftenen. Vi sidder der. Hvorfor? Ej, så kommer nogen gående. Hørte jeg. Okay. Læg for billedet. Skal vi tage et fælles billede? Ja. Ja, vi kan begge to tage et fælles billede.